Jeg tror, han har forsømt nogle ting. Han har forsømt sin familie og sin hustru. Der er et eller andet galt. Der er noget, der ikke fungerer dem imellem. Og hun skriger efter opmærksomhed og efter kærlighed. Og manderen hører han ikke overhovedet. Altså, hun er meget ensom i det her. Jeg tror, han har en idé om, at han forsvarer sin familie, fordi familien også beskyttes af de principper, som han mener, han slås for. Hun offrer sig selv, rigtig meget, for at det hele skal fungere. Så. Lene, fordi hun af de kvinder, jeg havde inde til Karsted, viste en romantisk side. En kvinde, der var romantisk. Pernille er en god mor. Er ikke alle mødre? Jamen, Pernille, hun kommer fra Norge. Hun er norsk. Undskyld mig lige, der er nødt. Er det Johans? Historiens anden hovedperson. Bror til Lars. Gift med Pernille. Lasse, fordi jeg skulle bruge den mest intelligente mand, der kunne sige replikker, så de simpelthen sprøjtede som søm. Men på et tidspunkt, så er han blevet tilbudt en form for partnerskab, og det har han brugt som anledning til at rejse tilbage til den by, han kom fra. Det hele ser ud til at blive en fantastisk fremtid. Det er et eller andet, han løber væk fra. Han nægter at dele med sit følelsesliv overhovedet. Det kan man jo som på en anden måde sige, at Lars ikke gør. Han er jo et åbent sår. Fuck dig. Jeg har besluttet mig for, at Johannes og Lars har svært ved at se hinanden i øjnene, fordi der er meget mere på spil, end bare en bror, der kan se en anden bror have taget enten den nemme vej, eller den, der lykkedes, eller fiaskoens vej, der har ført fra nederlag til nederlag. Fordi jeg er så hungrende efter opmærksomhed, og så synes jeg jo, Lars er ekstremt spændende. Jeg tror bare, han ser to groft sagt tabere, sådan som han ville opleve det. Han vil jo have mig. Og altså, jeg må sige, at jeg kan da mærke, at jeg har lyst til at... Det er en tiltrækning, som jeg kæmper imod. Og han er vant til den beslutning, han når frem til, derfor altid er den rigtige. Og jeg tror, det er derfor, det kommer lidt bag på ham, hvordan tingene udvikler sig. Han er ikke vant til at befinde sig i en situation, hvor han bruger sin begævelse og sit instinkt til at træffe beslutningerne. Hun virker jo meget skrøbelig og sårbar, men jeg tror også, man forstår, at hun har en kraft i form af, at hun holder ud med det her. Det er der nu, hun synes er værd at kæmpe for. Familien og Johannes, og selvom ting ikke er, som det burde være. Den sanselighed, eller lyst, eller lidenskab, han føler, den kommer jo til at ligge i det øjeblik, han selv begynder at blive fysisk med sig selv og begynder at forsvare huset. Det var det mest fysiske, Johannes lave i den her film. Havde han da bare taget sig af sin kone, så havde han måske ageret lidt anderledes. Det er jo det, vi drømmer om. Altså fri os fra det under, om det så er små problemer i hverdagen, eller om det er... krigen, eller volden, eller sulten, eller... Det er der noget, vi alle sammen går med i hjertet. Fri os fra det under.